Det er blevet den 1. maj her i Danmark, og det betyder, at vi igen kan fiske på gederne. Det har været en hård måned, vil jeg sige, hvor man ikke har kunne komme ud efter gederne, men selvfølgelig så skal de have noget fred til at gyde. Og jeg kan jo se på Facebook og rundt omkring, at jeg er jo ikke den eneste, der har glædet mig utrolig meget til den her dag. Så derfor så tænker jeg, at det var oplagt i dag, lørdag den 1. maj 2021, at tage ud og prøve at se, om vi kan fange nogle geder. Så jeg har simpelthen taget båden ud i dag, og så har jeg altså bare taget et væld af nyheder med. Vi har fået altså så mange nyheder ind på shoppen til gedefiskeren, så jeg er sådan helt selv excited, fordi man har fået sindssygt meget hjem bare den sidste måned, og ikke kunne komme ud og prøve det. Så i dag, der er nye stænger, der er nye hjul, der er masser af nyt endegrej, både jerkbaits og softbaits, og jeg føler sådan, det er helt juleaften, hvor man bare har givet sig selv en masse gaver, det er super lækkert. Så jeg håber jo, at gederne i hvert fald vil lege med i dag. Og jeg håber lige så meget, at du derhjemme vil følge med i dag, og så krydse fingre hjemme i stuen, eller hvor du nu ser den her video for, at jeg fanger en masse geder i dag. Så vil selvfølgelig komme lidt tips og tricks i løbet af dagen, gå igennem nogle avnvalg og så videre. Men først, så lad os få rigget op. Jeg skal lige have sejlet hen til spottet, og så ellers bare begynde at fiske. Her til at starte med, der tænker jeg simpelthen, at jeg vil give jerkbait et skud. Og der er der selvfølgelig en masse at vælge imellem, sådan noget som der er Buster Jerk, og der er noget Rapala, der er noget Vestin, og ja, så er der Buster Swim faktisk også. En jeg har fisket med før, også med ret gode resultater. Så jeg tænker altså sådan en Buster Swim, det bliver altså det første valg. Og så kunne jeg også godt finde på at, altså hvis krasfarve her ikke dur, så tænker jeg, så sætter jeg over noget lidt mere neutralt. Det kunne være sådan noget som den grå her. Men lad os lige prøve en krasfarve og se, om det dur. Stangen, som jeg kommer til at fiske på, det er også en nyhed fra i år. Det er faktisk Savage Gears SG2. Det er deres rigtig billige serie, men på trods af det, så er jeg faktisk blevet rigtig, rigtig glad for dem. Både SG2 og SG4-serien, de spiller altså max, og det fede ved den serie er simpelthen, at de laver stænger til altså alle slags fiskeri. Så der er for eksempel en SG2 Swimbait, der er en SG2 Jerkbait, som jeg står med her, og så videre. Så man kan sådan finde en stang til alt det fiskeri, man nu dyrker. Og det er sådan noget, jeg er blevet super fan af, det her med at kunne specificere sig lidt mere. Så jeg starter altså med SG2-stangen her, og så får jeg altså den her lækre lille Buster Swim på. Og så er planen egentlig bare, at vi skal jo prøve at få fisket nogle kanter og se, om der er nogen hjemme. Så har jeg egentlig bare lige spotlogget motoren her, og så synes jeg da egentlig bare, at vi skal prøve at give det et... den går lækkert. Vi prøver at give det et skud. Det fede ved den her Buster Swim, det er jo sådan lidt hen af det, man kender fra Vestin Swim, som jeg også fisker rigtig meget med. Og det er jo, at du kan næsten ikke fiske dem forkert. Simpelthen fordi, at de går ligesom sådan en glidebait i vandet. Så selvom du faktisk bare spoler dem sådan helt monotont ind, jamen, så vil den gå, altså jeg ved ikke, om man kan fornemme det nede, men så går den simpelthen i zigzag-mønster. Så det er sådan, jeg vil jo nærmest kalde det en idiotsikker jerkbait, uden at træde nogen over tæerne. Og så synes jeg altså også, det er super vigtigt, når man så fisker de her jerkbaits, at man så har en lidt stivere jerkbait-stang. Og der kan det altså godt være, at når man kommer fra en almindelig spindestang, og så går over på en jerkbait-stang, så virker det altså bare som en ordentlig stiv havkæp. Men det er ikke for sjov, fordi at det gør altså bare, at du kan tilføje de her jerkbaits meget mere liv ned i vandet, når du står med en lidt stivere stang. Så lad os få fisket nogle kanter af her. Se om der skulle gemme sig en enkelt gede eller to. Det var ikke meget, den gav lige nu. Men nu kommer jeg altså også til et område, hvor det er en lille smule lavere. Hvor at den her jerkbait, den går simpelthen for dybt. Så jeg tænker egentlig at skifte over til noget softbait. Simpelthen bare køre en softbait helt ubelastet. Fordi at nu skal jeg fiske over noget vand, der kun er, det er en halv meter. Det er lige båden, der kan gå over ham. Så finder SG4-stangen frem her fra Savage Gear. Det er en stang, der hedder Power Game, så den her den går op til 40-80 gram. Så det er sådan en god all-round. Og så er den parret med et 13 Fishing Creed GT-hjul. Og 13 Fishing, det er faktisk noget, jeg er blevet rigtig, rigtig, rigtig glad for at fiske med. I hvert fald både deres stænger og deres hjul. Og man kan se en størrelse 4000 af den her hjul, det passer perfekt til sådan en gedestang her. Vi kunne jo prøve for bare at finde fisken, simpelthen sådan en god lille search bait, og så prøve at køre med Hooligan Roach her i juniormodellen. Normalt så kommer den jo i den her, som er sådan en rimelig stor version, men nu har de altså lavet en mindre version, som jeg også er glad for, fordi at, prøv at se, den er bare nuttet. Jeg starter sgu med Hooligan Roach Junior her, og så se om den kan gøre nogle underværker herinde. Følger.
tage den så. Ligesom den her, den vil tage. Der er en fin 3 kilo skede i hvert fald, der står bagved og kigger, men der smuttede den. Prøv lige at tage kast i samme retning her. Lige se om vi kan få den til noget. Så var der del med fisk. Nej. Det var sådan en meters fisk, der lige var hen og haps. Første kontakt, 1. maj, og så mister jeg den. Ja, så var den der. Helt ind under træerne. Ja tak. Ikke den største fisk, men første fisk her på 1. maj. Som sagt, ikke den største, men første gede her 1. maj, og så er den altså bare inhaleret den lille Hooligan Roach Junior. Super fed avn. Men noget kunne også godt tyde på, at der er flere fisk her, fordi lige inden den her den huggede, der havde jeg altså en rigtig god følger, der lige var hen og kigge på den lille Hooligan Roach der. Så lad os lige prøve at fiske det her spot ned, lige at se om der skulle være flere. Men vinden den har lagt sig fuldstændig lige nu her hvor jeg er. Der er virkelig altså ikke særlig meget vind. Men på trods af det, så hugger den lille gede her altså også. En lille han højst sandsynligt. Og hvor der er små hanner, skulle der meget gerne være større hunde. Nej, der var jeg sgu lige en nap. Den kom altså hurtigt, jeg lige har nappet derindefra. Lige prøv at give den et kast igen her. Det er så bare intens det her, ikke? Altså står sådan 3-4-5 meter fra kanten derinde, og så hugger de altså bare mellem mig og båden. Jeg ved ikke, om det var den største. Det var bare sådan en lille puff lige i halen. Så jeg skulle nok bare have været en lille fisk. Nej! Det håber jeg virkelig, man kunne se på kameraet, for det så godt nok crazy ud, det der. Men hvorfor er de så forsigtige, mand? Seriøst, altså, jeg tror, det er 4. fisk, jeg misser nu. Det kan godt være, hvis vi bliver ved med at miste så mange fisk her, så skal vi over på noget dobbelt stinger eller andet, og måske nogle lidt mindre kroge. Det var da utroligt. Ja, tak. Så var den der da. Samme område og en lidt større fisk. Ej, hvor det smukt. Efter den kommer også bare, nej. Og der smuttede den også. Altså, hvad sker der? Ui, der var den. Sådan, mand. Den der, den ser ud til at være kroget rimelig godt. Og det var så igen bare på et kast helt ind mod land. Så kunne den her altså ikke lige stå for det. Upti. Der smuttede den. Den begynder altså at få lidt tæsk, den her. En status lige nu, det er, at som vi nok måske kan se og høre, så regner det, eller det havler faktisk helt vildt lige nu. Det har været det skønneste vejr hele morgenen og op til nu, og nu åbner himlen sig altså bare. Og det er altså ikke små havl det her, det er altså grande havl. Hvad sker der? Ja, uanset hvad, så har jeg ikke bestilt det her i hvert fald, men om fisken de kan lide det eller ej, det skal jeg ikke kunne sige. Så nu tænker jeg altså lige, nu pakker jeg mig lige sådan rigtig godt sammen her, lige får kameraet væk. Og så rider vi lige stormen ud, mens det lige pis regner nu her. Det er lige før man skulle have en paraply. Shit, det er vildt. Nå, men lad os ride stormen ud, og så når det her havlvejr her, det er færdigt, så fortsætter vi fiskeriet. Jeg tænker, at det er tid til, at der skal ske lidt igen, fordi at, jeg vil sige, den har vist sit værd, den her Hooligan Roach Junior, men som sagt, så er der en del andre nyheder også, jeg godt kunne tænke mig. Og en af de nyheder, jeg egentlig gerne vil give et skud, det er, skal jeg se her, jeg sad bare så gjort den klar derhjemme, med stinger og hele pivetøjet, så den var klar til i dag. Se, den ligger her. Det er nemlig Hi-Fi Lures. Og som nogen måske har bemærket, så har vi fået en ordentlig sending ind af dem her. Og de er bare, altså jeg kan ikke sige det nok gang, hold kæft, hvor er de fede.
Altså malerarbejdet på dem her, det er helt vildt. De kommer altså i en curly tail og en paddle tail, og så kommer de henholdsvis 14 og 18. Så det er altså en, jeg lige skal have smækket på her, og i hvert fald lige se, om den kan et eller andet i dag. Fordi at, dem har jeg godt nok været fan af længe, og jeg har gået og ventet på, hvor lang tid de skulle komme, og så jeg selv lige kunne hapse et par stykker af dem. Så en Shed 18 curly tail i farven Dirty Rose. Det prøver vi altså lige at give et skud nu her. Ja tak, der var den. Hvor er det vigtigt, mand. Endelig. Det kunne faktisk godt være en lille bitte smule bedre fisk. En fin fisk det der, mand. En fin fisk. Ui. Sådan. Hvor er det vigtigt. Langt om længe, mand. Shed 18 curly tail. Og det der skulle til. Og den går bare dybt, den fisk, mand. En tynd fætter, men hvor er de stærk. Hvad sker? Den er faktisk rigtig fin. Hvor er det bare vigtigt. Jeg har længtet så meget efter den fisk her. Sådan. Dagens største gede i dag. Selvom det ikke er et monster, så er den her gede altså bare super kærkommen. Så, min ven. Kan du egentlig få lov til at komme fri igen her? Se om den er klar. Den var mere end klar. Sådan. Kærkommen fisk. Tiden den går og går, og jeg må indrømme, at jeg har kun omkring en times tid tilbage at fiske i. Jeg har ikke helt fanget så mange fisk, som jeg gerne vil. Jeg tror også, jeg har haft lidt problemer med at lokalisere, hvor de sådan har stået henne. Så et godt tip til det kan simpelthen være, hvis man skal lokalisere nogle fisk, så prøv at dørge rundt efter dem. Og det er nok noget, de fleste de har prøvet det her, hvor man tøffer lige stille afsted, og så har en stang eller to bagud. Og jeg synes altså, selvom det er mere effektivt med 6-7 stænger, eller hvad nogle folk nu gør, fred være med det, så synes jeg også bare, at der er noget hyggeligt over at have 2 stænger bag båden, og så bare stille og roligt dørge derudad. Så det er simpelthen det, jeg har tænkt mig nu her. På den ene stang, der sætter jeg sådan en helt lille Pig Shed. Og det er altså deres tournament version. Den hedder Pig Shed Tournament, og det er sådan en lille 18 cm version, som er super god til, når man ligesom skal finde fiskene, og man ikke helt ved, om de vil bide på store avn eller små avn. Og apropos lidt større avn, så på den anden, der sætter jeg denne her. Den er måske er nogle af jer, der kender Myrus Mouse, og det er altså Myrus Mouse Mini. Dem har vi fået et ordentligt parti ind af, både den store og den lille version her. Og det er altså bare en rigtig fræk avn, som virkelig har bevist sit værd. Så jeg kaster dem ud bag båden nu her, så skal vi bare dørge lige så stille rundt. Håber vi finder nogle fisk. Det kunne være fint lige at få en sidste her på falderebet. En Myrus Mouse ude til min venstre her, og den lille Pig Shed Tournament ude til højre. Og så er det egentlig bare at vente lige så stille, sejle rundt. Og et rigtig godt tip, jeg kan give, det er, når man sejler med de her, så simpelthen i stedet for bare at sejle lige ud, så sejle zigzag. For det vil simpelthen gøre, at når du sejler den ene vej, så vil avnene svinge ud den anden vej og komme over noget vand, du slet ikke har sejlet over. Og det samme, når du så svinger den anden vej lige stille, så vil avnene tilpas gå ud på den anden side på noget vand, du heller ikke har sejlet over. Så på den måde, så kan man sådan set hele tiden dække noget vand, man ikke har sejlet over. Det virker sindssygt godt i praksis, når man lige har gjort det på gange. Bare man sørger for, at det er nogle lange, bløde buer, man sejler. Så det er bare at sætte i gang. Så er der fisk. Så er der fisk. Yes. Jeg har lige sat kameraet til. Den tog altså Myrus Mouse. Og jeg prøver altså så vidt muligt lige at holde farten på elmotoren deroppe, fordi jeg har stadig en stang ude bagved. Super. Så. Fin fisk. Noget tynd i det. Ud med dig igen. Så er der del med fisk. Nej, den tager lige en, mand. Er du sindssyg? Holy shit. Nej. Skal da godt nok lige lidt ned i fart. Den bliver vi sgu lige nødt til at bare lade tage lige her, mens jeg lige får den anden op. Hold da kæft. Stress, mand. Er du sindssygt, den tager lige derovre. Sådan der. Den bliver bare ved med at tage lige herovre. Er du sindssygt.
Hold da kæft. Nej. Der slap den. Satans mand. Pis, det var en god fisk, mand. Er du da sindssyg, hvor den tog line. Ej, så står man bare tilbage med en følelse. Og det er ikke engang fordi, at bremsen den var sådan virkelig løs. Men den er bare, hold kæft, den er stram, mand. Og alligevel tager den bare line på den måde der. Det er jo sindssygt. Det er sindssygt. Men ja. Ud med den igen. Ej, det er jo. Ja. Nå, jamen, så er det jo bare ud med stængerne igen. Ej, det var bare fisken i dag, altså. Det kan man selvfølgelig altid stå og sige til sig selv her efterfølgende. Men nøj, den føles god. Jeg nåede lige at mærke vægten på den, og så hoppede den af. Ikke noget at gøre ved, Søren. Bare op på hesten igen, mand. En super skøn 1. maj er hermed overstået, og det blev da også til nogle fisk. Ikke lige så mange, som jeg havde håbet på, men så, det synes jeg lidt, jeg siger hver år. Men nu til hvad var det mega fedt at være ude igen, og altså, hugvillige fisk, det siger man aldrig nej til. Jeg er stadig sådan lidt ked over, at jeg mistede den der kæmpe fisk. Jeg har aldrig nogensinde prøvet noget lignende, hvor det bare tager udløb på den måde. Og jamen, den kommer til at hjemsøge mig i et par drømme, tror jeg. Men ja, sådan det. Det er fiskeri. Tusind tak, fordi du fulgte med derude, og fordi du gider at følge med i vores videoer. Det betyder det betyder mere, end I overhovedet aner. Det der med, at folk faktisk ser det, vi laver, kommenterer på det osv., det går lige i hjertet. Til gengæld så vil vi selvfølgelig blive ved med at lave de her videoer, fordi det er det, vi elsker. Og hvis du kunne tænke dig at støtte os til det, og du kunne tænke dig at få nyt fiskegrej, så kan du altid hoppe ind på vores webshop. Alt det grej, jeg har brugt i dag, nyheder, hele muligheden, det her er linket nede i beskrivelsen. Så kan du hoppe ind, støtte os til at lave endnu flere fiskevideoer, plus du får nyt grej. Det bliver ikke bedre. Ha' det godt derude, indtil vi ses i den næste video.